Ja, det er rigtig dejligt at få lov at byde velkommen til gudstjeneste her fra Herning Adventistkirke i dag. Velkommen til dig, uanset hvor du sidder henne derhjemme hos dig selv formodentlig. Vi skal begynde i dag med en tekst fra Lukas Evangeliet. Og det er kapitel 18, og det står fra, det er den her lille beretning fra vers 9 til vers 14. Der står her, Til nogle, som stolede på, at de selv var retfærdige, og som foragtede alle andre, fortalte Jesus denne lignelse. To mænd gik op til templet for at bede. Den ene var en fraiser, den anden en toller. Fraiseren stillede sig op og bad således for sig selv. Gud, jeg takker dig. Fordi jeg ikke er som andre mennesker røver og uretfærdige ægteskabsbrydere, eller som tolleren der. Jeg faster to gange om ugen, og jeg giver tiende af hele min indtægt. Men tolleren stod afsides og ville ikke engang løfte sit blik mod himlen. Men slog sig for brystet og sagde, Gud vær mig, sønder nådig. Jeg siger jer, det var ham, der gik hjem som retfærdig. Ikke den anden. For en hver som ophøjer sig selv skal ydmyges, og den der ydmyger sig selv skal ophøjes. Jeg vil knæle ned her foran, og så holder vi en, en bønd sammen. Kære himmelske far, jeg beder til, at du vil være sammen med os i dag, med din den gode ånd, i det vi skal dele dit ord. Vær med hver enkelt, som sidder rundt omkring og tager imod det her budskab i dag. Berør alles hjerter. Også mit, i det at jeg har fået den opgave betroet at videregive dit ord. Tak fordi du er med os i Jesu navn. Amen. Jamen, øh, så vil jeg gerne lægge ud med at fortælle en lille historie for den yngre del af forsamlingen. En børnehistorie kunne man kalde det. Det handler om to drenge. De var fædre. Den ene hed Hall og den anden Valter. Og det var blevet kaldt ind på rektors kontor, og rektor Hunter, som han hed, sad og kiggede på de her to drenge. Han kiggede meget energisk på dem. Og så siger han. I er nogle fantastiske drenge. I klarer jer fantastisk godt i skolen. Men der er noget, der alligevel er et problem. Og så henvender han sig til Hall, og så siger han, du klarer dig som en af de bedste i skolen, og alligevel så går det rigtig skidt i matematikken. Hvordan kan det være? Og så sidder rektoren der og kigger grundigt på den her Hall, som han hed den her store dreng. Og Hall, han tænkte sig grundigt om, og så, så han, han havde egentlig lidt dårlig samvittighed. Og til sidst siger han til rektoren, det er fordi, jeg kan ikke lide matematik. Jeg, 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 får ikke gjort noget ved det. Så siger rektoren, ja, jeg er sådan set enig med dig. Jeg tror også, det er derfor. Og så vender rektoren sig og kigger på Valt og siger, hvad er det så med dig? Nu er det jo ikke matematikken, det gælder, men det er for dig at det er det engelsk. Hvorfor klarer du dig godt i alle fag, men ikke i engelsk? Jeg, jeg mener jo, du har et, god, et godt nok hoved til at forstå engelsk, hvis du vil. Og han tænker sig også lidt om, og så siger han, ja, men det er det samme. Ja, ja, jeg kan ikke lide engelsk, så jeg gør ikke noget ved det. Så sidder rektoren og kigger lidt på dem, og så siger han, det er et problem, fordi I kommer til at, miste noget meget vigtigt i jeres oplevelse af at gå i skole. Og så tænkte drengene, at rektoren nok mente, at det var vigtigt med matematik og engelsk. Men nej, rektoren sagde, det er ikke de her ting, I ikke får lært, matematik og engelsk. Det er ikke det værste. Det værste er, at I får ikke lært at overvinde et problem, som kræver lidt anstrengelse. I får ikke lært, at hvis der er noget, som er lidt svært, jamen så kan man ved at gøre noget ekstra ved det, faktisk godt klare det alligevel. Og så fortæller rektoren dem en beretning om en, en dame, der hed Helen Keller. Hun født for mange år siden i Amerika, helt tilbage i 1880. Og der var det ved den her dame, da hun blev 18 måneder gammel, faktisk før hun var to år. Jamen, så fik hun en sygdom, Skalagens feber hed det. Og hun mistede både det at kunne høre og, og det at kunne se. Hun kunne hverken høre eller se. Så det var jo vældig svært for hende. Men hun fik faktisk lært først, da hun skulle i skole, så måtte hun jo lære det her med at, at læse med fingrene. Og det fik hun lært. Og senere hen, så fik hun også lært faktisk at høre, hvad folk sagde, selvom hun ikke kunne høre. Hun, hun hørte det på den måde, at hun kunne lægge to fingre på munden af den, der talte, og så kunne hun forstå, hvad det var, de sagde til hende. Men ikke nok med det. Hun gennemførte sin skolegang og lærte faktisk både tysk, fransk og italiensk, ud over det engelske, hun var født og opvokset med. Så øh, man må sige, at med, fordi at hun bestemte sig for at gøre en indsats efterhånden som hun voksede op, så fik hun lært rigtig mange ting. Og måske tror du næsten ikke, at det er sandt, men hun lærte at tale alle de her fire sprog, selvom hun ikke kunne høre, hvordan de skulle udtales. Hun hørte det igennem fingrene, når hun havde det på, på den, som hun var sammen med. På den måde lærte hun hele fire sprog. Og så er det rektoren siger til de her drenge, når den her dame kunne lære så meget, fordi hun virkelig ville det, så kan I også lære matematik og engelsk, hvis I bestemmer jer for at ville det. Jeg har tænkt, at jeg skulle læse en lille tekst her i dag og tage det med på et stykke papir. Det er fra det, vi kalder Bibelen på hverdagsdansk og det er fra 2 Timotheus kapitel 1 og vers 7, hvor der står, Gud har ikke givet os en frygtsom ånd, der gør os modløse, men en ånd, der giver os kraft, kærlighed og sund fornuft. Det vil sige, at Gud har ikke givet os en ånd, der gør, at vi behøver at være bange for engelsk eller matematik. Han har derimod givet os en ånd, der giver os de kræfter, der skal til for at løse de problemer, vi har. Måske med skolearbejde, eller med at have lyst til at hjælpe mor og far derhjemme, eller hvad det nu kan være. Og så står der her, at Gud giver os også kærlighed. Gud kan give os kærligheden til de ting, vi ikke rigtig gider. Sund fornuft, altså at vi kan få den sunde fornuft, vi behøver til at gøre de rigtige valg. Det kan godt være, at vi er nødt til at vælge at gøre noget ekstra ved matematik, eller engelsk, eller dansk, eller hvad det end er, vi slås med. Det spændende det er, at Paulus siger her til Timotheus, det som vi behøver til de udfordringer, vi har i livet, det vil Gud gerne give os. Og med det som tanke, så har jeg egentlig lyst til, at vi beder en lille bønd for, at Gud netop giver os de her ting. Kære himmelske far, nogle af os er ikke helt så voksne, nogle af os er børn, nogle af os er unge, men der er også de af os, som er ældre, som slås med udfordringer, ting, som vi ikke rigtig har lyst til, ting, som vi kravler udenom, men som vi egentlig godt ved, vi godt kunne lære, vi godt kunne gøre noget ved. Hjælp os, giv os kræfterne til at tage fat på det, som er svært for os. Giv os kærligheden til de ting, vi, ikke, vi ved er fornuftige, men vi ikke rigtig kan lide. Giv os så rigeligt med sund fornuft, sådan så vi vælger at gøre det, som er ret og rigtigt. Tak fordi, at du vil gøre det. I Jesu navn. Amen. Ja, så skal jeg... Fortælle en lidt anden beretning for, for det, vi kalder de voksne. Men der er faktisk i prædikenen i dag nogle gode beretninger om nogle bibelske mennesker, som selv dem, som kalder sig børn, eller dem, som er børn, også kan følge med i. Så prøv at se, selvom du ikke er så gammel, om ikke du også kan følge med i noget af det, som kommer nu. Paulus, han skrev til romerne, og det gjorde han i sin, sit brev til romerne, kapitel 6, og vers 23. For syndens løn er død, men Guds nådegave er evigt liv i Kristus Jesus, vor Herre. De her ord fra Paulus til romerne er fantastisk gode. Når Gud frelser dig, så er det en nådegave fra ham. Det er en fri gave fra ham. Det er ikke noget, vi skal fortjene. Det evige liv kan vi ikke gøre os fortjent til. Alligevel så skrev Paulus til Filipperne, Derfor mine kære, I som altid har været lydige, arbejd med frygt og beven på jeres frelse, ikke blot som da jeg var til stede, men endnu mere nu i mit fravær, for det er Gud, der virker i jer både at ville og at virke efter hans gode vilje. Her finder vi en meget interessant konstruktion. Paulus beder den kristne om at arbejde på sin egen frelse. Samtidig siger han, at det gode den kristne gør, bliver gjort på grund af, at Gud er til stede i den kristne. Er det ikke det tro handler om? Når Jesus tror på det bedste i dit liv, så skaber det tro i dit hjerte, tro og tillid. Til Jesus. Hvad fører denne tro og tillid til Jesus så egentlig til? Jo, Paulus han beskriver det her i Galaterne kapitel 5 og vers, fra vers 24. De, som hører Kristus Jesus til, har korsfæstet kødet sammen med lidenskaberne og begæringerne. Lever vi i ånden, skal vi også vandre i ånden. Og Johannes, han skrev i sit første brev, og det er så kapitel 1 og vers 9. Hvis vi bekender vores sønder, er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores sønder og renser os fra al uretfærdighed. Hvem kan tro på Jesus? Hvem kan leve og vandre i ånden, uden at føle et behov for at bekende sine fejl og søge tilgivelse? Hvem kan tro på Jesus uden at ønske, at Jesu nærvær i vores liv vil forvandle os, retfærdiggøre os? Alligevel har vi mennesker det ofte med at gemme os. Vi har den forkerte idé, at vi kan skjule virkeligheden i vores liv for både Gud og mennesker. Du har sikkert oplevet en eller anden situation, hvor du gerne ville have gemt dig i myldret, have været en flue på væggen. Ja, nogle af os har ligesom i børnehistorien stået ret på rektors kontor og ønsket, at fokus ikke var lige netop på en selv. Og næsten alle har set ind i sin mors øjne og ønsket, at hun ikke var så forfærdelig god til at læse tanker. Og for næsten 30 år siden, så stod jeg i Uganda for en dommer, anklaget for at have trafikdræbt en lille pige. Jeg var meget ulykkelig på grund af pigens skæbne og den situation, som pigens familie var bragt i. Al den megen opmærksomhed, som var rettet netop mod mig, og det, der var sket for mig, var ikke noget, jeg synes om. Og sådan er det med os mennesker. Vi forsøger gerne at skjule det ubehagelige sider ved vores person. Men har vi gjort os helt klart, hvad Jesus siger? Vi vil læse fra Lukas 8:17, hvor der står, for der er intet skjult, som ikke skal blive synligt, og intet gemt bort, som ikke skal blive kendt og komme frem i lyset. Nøjagtigt, hvordan det skal komme frem i lyset, det er ikke emnet for i dag. Men en ting er sikkert. Jesu kærlige øjne ser tværs igennem dig og mig. Der er intet, vi kan skjule for ham. Han læser dine tanker og ser alt, hvad du foretager dig. Det er derfor, at han er den helt rigtige til at tilgive os vores synder og rense os for al uretfærdighed. Spørgsmålet er, gør det dig tryg eller bekymret? Tror du på Jesus, så vil det bringe dig tryghed. Ned igennem tiden, ja, så har navne næsten altid bort en eller anden betydning. Det græske navn Sofia betyder således visdom, og Jesus betyder Herren frelser. Det keltiske navn Allan betyder blandt andet lille klippe eller sten. Akkurat ligesom det aramæiske navn Kefas betyder klippesten eller sten. Ja, Kefas, det var jo det var jo det navn Jesus gav Simon, også kaldet Peter. Men hvad har apostlen Peter til fælles med Allan Falk? En hel del faktisk. Ja, begge har det tomme tider med at tale, før vi får tænkt os om. Begge har følt sig forringe til at være en Jesu tjener, og vi har begge to svigtet vores mester i et kritisk øjeblik. Måske du også har haft det, ligesom Peter, i dit liv. Du fik sagt et eller andet, som du fortrød. Noget, der sårede nogen. Noget, der sårede Jesus. Måske har du ligesom Peter følte, at du havde et urent hjerte, der forhindrede dig i at arbejde for Jesus. Måske har du svigtet ham i et eller andet afgørende øjeblik. Men ved Guds nåde så har du forhåbentlig også haft Peters oplevelse, som dem bliver beskrevet i Lukas, Lukas Evangeliet, kapitel 22. Her har vi beretningen om hvordan Peter svigtede Jesus tre gange under forhøret af Jesus. Og ned i vers 22, slutter vers 62, Lukas 22, 62, så læser vi følgende sætning. Og han, det vil sige Peter, gik udenfor og græd bitterligt. Den gode nyhed i evangeliet om frelse er, at Jesus aldrig svigter os. Når vi græder over vores fejltagelser, så er Jesus der med sine åbne arme. Jesus selv sagde jo disse ord, salige de, som sørger, for de skal trøstes. Efter sin opstandelse, så møder Jesus sine disciple ved Tiberias sø, og her spiser han sammen med dem. Og efter måltidet, så taler Jesus med Peter. Og det lyder således. Og vi finder det i Johannes Evangeliet, kapitel 21, og ned fra vers 15. Simon, Johannes' søn, elsker du mig mere end de andre? Han svarede, ja, herre, du ved, at jeg har dig kær. Jesus sagde til ham, vogt mine lam. Igen for anden gang sagde han til ham, Simon Johannes' søn, elsker du mig? Han svarede, ja herre, du ved, at jeg har dig kær. Jesus sagde til ham, vær hyrde for mine for. Jesus sagde til ham for tredje gang, Simon Johannes' søn, har du mig kær? Peter blev bedrøvet, fordi han tredje gang spurgte ham, har du mig kær? Og han svarede ham, Herre, du ved alt. Du ved, at jeg har dig kær. Jesus sagde til ham, Vogt mine for. Peter havde fornægtet sin herre tre gange. Nu fik han lov til at bekende sin kærlighed til Jesus tre gange. Er du klar til at bekende din kærlighed til Jesus offentligt er du klar til i alle livets situationer over for hvem som helst at bekende din kærlighed til Jesus? Den Jesus som vores samfund omkring os i stor grad foragter. Lad du mærke til hvad Peter sagde i sit sidste svar? Herre, du ved alt. Du ved jeg har dig kær. Her står Peter noget meget vigtigt fast, at Jesus ved alt, og at man ikke kan føre ham bag lyset. Alligevel tør Peter sige, at han har Jesus kær. Er du nået dertil i dit liv, at du tør sige over for Jesus og en hver anden, at du elsker Jesus? De mennesker, du har omkring dig, kan du måske bedrage, men Jesus kan du ikke lure. Som Peter sagde, så ved Jesus alt om dig. Og det er egentlig en stor lettelse. Det har det i hvert tilfælde været i mit liv, at Jesus kender mig ud og ind. Jesus kender dig og mig, og alligevel så elsker han os begge to, tør vi bekende kulør over for ham. I det gamle testamente, i 1 Mosebog, kapitel 27. Så har vi beretningen om, hvordan Jakob bedrager sin fader Isak og sin bror Esau. Disse to tvillinger, der var børnebørn af Abraham, kendte godt den velsignelse, Gud havde givet deres farfar. I 1. Mose kapitel 12, der finder vi følgende løfte til Abraham. Herren sagde til Abraham, forlad dit land og din slægt og din fars hus og drag til det land, jeg vil vise dig. Jeg vil gøre dig til et stort folk og velsigne dig. Jeg vil gøre dit navn stort, og du skal være en velsignelse. Jeg vil velsigne dem, der velsigner dig, og den, der forbander dig, vil jeg forbande. I dig skal alle jordens slægter velsignes. Gud har altså lovet og også forudsagt, at i Abrahams slægt, ja, der skulle alle jordens slægter modtage velsignelse. Der skulle opstå nogen i Abrahams slægt, der ville være en velsignelse for alle mennesker på jorden. I dag efterfølgende, så er det jo tydeligt for os at se, at det var møntet på, at Jesus skulle fødes ind i netop Abraham slægt og derigennem bringe frelse til alle her på jorden. I Jakobs og Esaus hoveder, så var spørgsmålet så, hvem af dem skulle have det åndelige privilegium at bære denne velsignelse videre til de kommende slægter? Ja, Esau var den første fødte, så deres far Isak mente, at det var ham, der skulle være den udvalgte. Men Gud havde jo så fortalt Rebekka, deres mor, at det skulle være Jakob. Når man så på Esau selv som ung, ja, så var han egentlig ligeglad. Hvorimod Jakob havde stærkt ønske om at få lov at modtage den her velsignelse. I første Mosebog, kapitel 27, så kan vi læse om det her familiedrama, der udspillede sig i det, Jakob bedrog både sin bror og sin gamle, svagt far. Fremstillingen af, hvordan Jakob klæder sig ud som sin bror Esau og går ind til sin far og bilder ham ind, at han er Esau, at han er Esau er ganske hjerteskærende. Esau var der også meget klar i malet omkring den måde, han oplevede det på. Han siger her, og vi finder det i 1. Mosebog 27, 36. Med rette hedder han Jakob, for nu er det anden gang, han bedrager mig. Han tog min første fødselsret, og nu har han også taget min velsignelse. Jakob gjorde sig til en anden end den han var, for at opnå en fordel. For at få den velsignelse, han så gerne ville have. Hvad med dig og mig? Kan vi sige os fri for at have gjort noget af det samme, som Jakob gjorde. Det kan være en ganske stor fristelse at fremstille sig selv i et bedre eller anderledes lys for at opnå et eller andet. Også selvom det ikke er en sandfærdig fremstilling af, hvem vi egentlig er. Og når nu erfaringen siger os, at vi netop kan opnå noget over for andre mennesker, måske en arbejdsgiver, ved at pynte lidt på vores fjer, jamen så er det jo fristende. Men lad os så endelig huske, at den fordel hurtigt kan vendes til en svine ulempe i det uretfærdigheden opdages. Og selvom mennesker aldrig skulle opdage det, så lad os ikke glemme, at Jesus ikke bedrages og at det trods alt er hans velsignelse, vi virkelig søger. Resultatet blev, som mange af os husker, at Jakob måtte flygte hjemme fra, fordi hans bror simpelthen ønskede at dræbe ham. Jakob søgte jo så ly hos sin morbror Laban og kom i tjeneste hos ham. Og her fik han af samme skuffe eller behandling, som han selv havde givet sin bror Esau. Jakob, ja, han ønskede at gifte sig med Labans datter Rachel, men på bryllupsnatten, ja, så nagede Laban ham ved at give ham sin datter Lea i stedet for. Også i forhold til den løn, som Jakob fik fra Laban for at passe for Ja, den blev ændret af stille gange. Og til sidst, jamen, så var Jakob så utryg ved at bo hos sin svigerfar, at han måtte flygte derfra med hele sin familie. Ja, først så måtte han flygte fra sit eget hjem på grund af sit eget bedrag. Og siden, ja, så flygtede han fra Laban på grund af sin svigerfars uærlighed. Og vi har sikkert oplevet noget af det samme i vores egne liv. At uærlighed er en dårlig spiral, der aldrig fører noget godt med sig. Nu var Jakob så på vej hjem af igen, men det var også problematisk, for der ville han møde sin bror Esau igen, og frygten for at Esau ville hævne sig sad stadigvæk i ham. En nat under sin færd mod hjemmet, jamen så læser vi i det gamle testament det er et tekst, at Jakob gik for sig selv for at bede. Og ifølge bogen Patriarker og Profeter, vi finder det på side 100, så oplevede Jakob følgende den nat. Egnen var ensom og bjergrig. Et tilholdssted for vilde dyr og et skjulested for røvere og mordere. Ensom og ubeskyttet bøjede Jakob sig til jorden i dyb sorg. Det var midnat. Alt, hvad der gjorde livet kært for ham, var et stykke borte, udsat for far og død. Bidrest af alt var tanken om, at det var hans egen synd, der havde bragt hans uskyldige familie i fare, og med alvorlige råb og tårer, ja, så bad han til Gud. Pludselig blev der lagt en stærk hånd på ham, han troede, det var en fjende, der stræbte ham efter livet, og søgte at vriste sig ud af angriberens tag. I mørket kæmpede de to om overtaget. Der blev ikke sagt et ord, men Jakob lagde alle sine kræfter i, og slappede ikke af et eneste øjeblik. Mens han således kæmpede for livet, tyngede skyldfølelsen hans sjæl, og han kom til at tænke på sine sønder der skilte ham fra Gud. Men i sin store nød mindedes hans Guds løfter, og i hele sin sjæl bad han om Guds nåde. Kampen fortsatte til kort før daggry. Da rørte den fremmede ved Jakobs hofte med en finger, så at Jakob øjeblikkeligt blev krøbling. Patriarken forstod nu, hvem hans modstander var. Han vidste, at han havde kæmpet med et himmelsk sendebud. Og at det var derfor, at han trods næsten overmenneskelige anstrengelser ikke havde vundet sejren. Det var Kristus, pagtens engel, der havde åbenbart sig for Jakob. Patriarken var nu vandfør og løb stærke smerter, men han ville ikke slippe sit tag. Dybt angrende og sønderklust klyngede han sig til englen. Han græd, og han bad om noget og tryllede om en velsignelse. Citat slut. Herfra vil vi opleve det videre forløb fra Bibelen selv. Vi finder det i 1. Mosebog, kapitel 32, fra vers 27, hvor der står, Slip mig, sagde han, det vil sige englen, det er ved at blive lyst. Men Jakob svarede, jeg slipper dig ikke, før du vil se mig. Manden spurgte ham, hvad er dit navn? Han svarede, Jakob. Så sagde han, du skal ikke længere hedde Jakob, men Israel, for du har kæmpet med Gud og mennesker, og du har sejret. Hvad er det, englen gør her? Den spørger Jakob op, hvad han hedder. Den spørger jeg ham om, hvem han er. Og denne gang svarer Jakob ærligt og siger, jeg er Jakob. Bibelen er ikke så udførlig, men Jakob har uden tvivl bekendt kulør. Jeg er Jakob, bedrageren Jakob. Han indså, at det var hans eneste mulighed for redning. I sin ungdom, havde Jakob af egoistiske grunde skjult sit sande jeg, men livets modgang havde lært ham, at det ikke virker. En college-studerende gik til kollegiets vaskerum med sit beskidte tøj, bundet ind i en gammel trøje. Men han var så flov over, hvor beskidt tøjet var, så han tog den her bundt og bare putte det ned i en vaskemaskine. Og da vaskemaskinen var færdig, så tog han bylten op af vaskemaskinen og puttede ned i tørretumbleren, stadigvæk i et bundt. Da det kom ud af tørretumbleren, tog han det hele med sig, uden at skille det ad tilbage til sit værelse. Der oplevede han selvfølgelig, at tøjet var blevet vådt, og så var det blevet tørt, men det var ikke blevet rent. Gud siger til os, gem ikke dine sønder i et sikkert lille bundt. Jeg vil så gerne foretage en grundig rensning i dit liv, i alt dit beskidte vasketøj. Jakob fik sin velsignelse, et nyt navn Israel. Og hvad betyder Israel så? Ja, det betyder at Gud kæmper, eller en, der kæmper med Gud. Jakob havde kæmpet med Gud og sejret. Han havde hjulpet af Gud klaret at vinde sejr over sine fejlgreb og bekende kulør. Han havde åbent og ærligt bekendt kulør over for Gud og indrømmet, at han var en sønder. Han var nået dertil, at han også var villig til at ydmyge sig over for sin bror Esau, fortælle Esau, ja, jeg var en bedrager, ja, jeg bedrog dig. En sådan sejr ville Jakob aldrig have opnået, hvis ikke han havde opnået det i en kamp eller en dialog med Gud selv. Ned gennem den israelitiske historie var Gud hele tiden i kamp eller aktiv dialog med sit folk. Og det samme må du og jeg være i dag. Vi kan ikke i egen kraft leve efter Guds ønsker. Et kristenliv er noget, man lever i kamp med Gud eller i kraftig dialog med Gud selv. Har du bekendt over for Gud, hvem du egentlig er, og fortalt ham, hvor meget du behøver og ønsker hans tilgivelse? Gud kan naturligvis se tværs igennem os, så han kender alt omkring os. Men for at han kan tilgive os og velsigne os og hjælpe os til at leve et forandret liv, ja, så må vi være helt ærlige over for ham. Vi må åndeligt set stå fuldstændig nøgne over for ham, som har skabt os, og bede ham om tilgivelse. Når du gør det, så giver Gud dig det du ønsker mest af alt. Syndserkendelse sorg over synd og ægte anger der leder til virkelig omvendelse og et liv levet i retfærdighed. Da Jakob var i nød søgte han Gud i bøn og Gud bønhørte ham i hans trængsler. Han kæmpede med Gud, og Gud hjælp ham til sejr. Det er en fantastisk opmundring for dig og mig. Gud vil hjælpe os til sejr. Esajas <tøk> han udtrykker det fantastisk i sit første kapitel og nede i det 18. vers. Kom, lad os gå i rette med hinanden, siger Herren. Det vil sige, det er Gud, der siger det. Er jeg sønder som skarlagen, kan de blive hvide som sne. Er de røde som purper, kan de blive som Uld. Jeg vil rigtig gerne opfordre dig til at kaste dig ud i en åbenhjertig dialog med Gud. Kæmp med din Gud. Der vil hans løfte om renselse af dine sønder blive en virkelighed. Gud, han er klar til at møde dig. Han elsker dig. Han vil hellere end gerne hjælpe dig. Også selvom det kommer til at koste en kamp. Lad os løbe til ham og tage en dialog med ham. Gud vil hjælpe os til at vinde sejren. Jesus han udtrykker det på den her måde i åbenbaringen 3.21. Den, der sejrer. Vil jeg give sæde hos min far på min trone, ligesom jeg har sejret og taget sæde hos min far på hans trone. Og jeg vil så inderlig gerne afslutte det her ord i dag med, at vi beder en, en bønd sammen. Kære himmelske far, du har i din bibelbog til os givet os en klar forvisning om, at vi kan komme åbent og ærligt til dig igennem din søn. Hjælp os at forstå, at Jesus virkelig er den forstående ypperste præst, vi har i himlen i dag som vi kan tage en aktiv dialog med. Som vi kan gå i kamp med omkring de ting i vores liv, som vi behøver at gøre noget ved. Tak fordi, at du har lovet os, at sejren er vundet. Tak for det, og gør det virkelig for hver eneste af os. For vi behøver det alle. I Jesu navn. Amen. Skal vi modtage Herrens velsignelse? Må hvor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.